Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Jeg får mikrofoner, så nu får det lidt bedre lyd. Men i dag skal vi lave en Get Ready With Me duet. Og som I kan se, så har jeg min makeup på. Jeg ved ikke, om I kan se det. Det har jeg. Jeg har ikke helt meget på, fordi jeg er gammel nok til at have meget på. Men vi skal egentlig bare lige lave sådan en i dag, fordi det synes jeg kunne være hyggeligt. Så vi starter ud med, at jeg skal bruge den her. Jeg renser lige mit ansigt. Og det eneste makeup jeg har i, det er min blush. Ikke særlig meget. Så har jeg den her i, og den ligger bare lige sådan nogle random steder. Så på mine læber, der har jeg sådan en skumfidus læbepomade. Den dufter faktisk reelt af det. Så brugte jeg den her. Jeg ved ikke lige, hvad det er. Men den er rigtig cute. Men i hvert fald, så jeg tager lige nogle ekstra. Okay, og det er dem her. Og der. Så starter jeg med. Okay, nu er de alle sammen våde, så jeg tænker egentlig bare, at vi skal komme i gang. Så jeg starter med min pande. Jeg kan allerede se det allerede på, men det er ikke så meget, fordi jeg er gammel nok, synes jeg. Og det synes min mor heller ikke. Altså min mor synes, det er fint, det jeg allerede har på. Så det skal være. Ja. Jeg tænker, vi snakker lidt om, hvordan det går på YouTube for mig. Lige nu går det okay. Jeg får abonnenter mere. Altså, jeg har kun 21 abonnenter, så please go and like, subscribe. Og comment on this video. Seriøst. Jeg synes, det går godt på YouTube. Men altså, det kunne godt gå bedre. Så, husk at subscribe. Og hvis I bare liker den, så bliver jeg rigtig glad for det. Men jeg synes, så jeg får lige renset mit ansigt færdig, og så kommer jeg tilbage. Guys, jeg er tilbage. Og nu vil jeg bruge min creme her. Jeg ved faktisk ikke, hvor den er fra. For jeg fik den i en fødselsdagsgave, men den er i hvert fald rigtig god. Jeg kan lige se den her. Og den kan jeg bare bruge i mit ansigt. Og den tror jeg også, vi bruger med sådan en her. Fordi jeg fik den her i år. Fordi jeg gider ikke have mine fingre til at beskidte den. Jeg beskidte nu. Så ja, det tror vi det, vi gør. Og sådan set, så er et i på den her. Okay, I kan overhovedet ikke se det. Et i på sådan en lille. Sådan der. Et i på den her, så det er faktisk virkelig lidt for mig. Så jeg tænker bare, at vi begynder. Og faktisk det er, vi skal bruge hænderne faktisk alligevel, fordi det virker lidt dårligt, det du. Come on, sit on. Og i morgen kommer der både min her for i aften, og forhåbentlig også en morgenrutine. Så det skal jeg glæde til. Men de kommer først ud i morgen begge to. Nu tager vi den her af. Den er det her. Og så er det egentlig bare, at jeg lige bruger den her. Så tænker jeg, hvad er det? Det er lige sådan set sådan en her. Sådan en her. Og den er rigtig fin. Og det er fordi, alt det der creme der, jeg hader creme. Jeg hader creme. Det er godt for nogle gange. Men jeg kan lige pifte. Pifte? Jeg kan slet ikke få noget at snakke i dag. Men altså, nu tørrer det. Dry. Jeg gør det egentlig lige for dry. Hår. Mit ansigt. Okay, og til at ræge hår, så
hvor jeg sådan set, den her hårbørste, og den er faktisk vildt god, den skal anbefales. Den, altså, så godt. Og så den her, den bruger jeg lige til spidsen. Den her. Normalt kunne jeg bruge en anden, men ja, det er så godt på den. Mit hår faktisk virkelig mudret for tiden. Men det giver ikke. Jeg skal snart klippes, håber jeg, fordi, det skal jeg, fordi mit hår, altså det går under mit bryst. Altså prøv lige at dybe den der. Men i hvert fald, så kan jeg godt lige gøre sådan her. Au, det gør. Okay, og så har jeg noget, så har jeg mine spidser. Det bruger jeg den her. Og så også lige. Og så putter jeg egentlig bare dem tilbage. Og det var egentlig alt for den her video. Så vi skal bare med tiden. Hej hej!